100 kroner max. Til hvor mange? Til 4 personer. Det kan man ikke lave mad til. Kan ikke lave mad til 4 mennesker for 100 kroner. Det tror jeg godt. Nå, hvad pokker skal du til at lave nu? Hakkebøf. Hakkebøf. Ja, vil du så... Vil du vi ses senere? Det må du klare selv. Ja, tak. En lille smule salt og peber i kød. Så tager vi en lille smule løg ned i kød også. Det er vigtigt, at når det er, at du står her og skal til at slå din bøf sammen, at du gør det ordentligt. Hvis du ikke gør det ordentligt, så når du skal til at stege den, så løber alt saften ud af den. Det vil vi helst ikke have. Med vores hvidløg hernede i. Så er en almindelig løg. Nu kan I se her, at de er begyndt at tage en lille smule farve. De er begyndt at blive også lidt mere blanke i det. Det betyder, at de er begyndt at udgive noget sødme. Her nu kommer vi nogle svampe på. Som I kan se, at det er nogle ordentlige hakkedrenge. Det er ikke for små børn, det her. Når der er svampene er stik lidt, så kommer du en lille smule dijonstinde på. Og så nu er det meningen, at det her det bare skal stå og reducere, sådan så der, vi får en tyk såge, sådan så der, at fløden ligesom begynder at tykne en lille smule. En lille smule salt og peber. Så er vi der. Hold nu kæft, der er røg i køkkenet. Hej Per. Hold da fast, det er en ordentlig hakkebarve. Stress. Jeg synes godt, kan tage en lille smule peber. Lidt måske. Peber? Ja. Det skal du få. Men ellers er det dejligt, den skøn creme. Det ser altså godt ud. Jeg kan godt forstå, at dine venner er glade for, når de kommer til dig. Åh, men det kan altid trænge til lidt, ikke? Nu igen. Jamen, jeg må sige, at det er en smuk, smuk hakkedreng. Mm. Har du puttet citronskal i den? Nej, det er der i saucen. Nå? Eller cremen. Jeg ved det dig, det er. Den er så sprød. Så har du puttet et eller andet. Har du puttet løg og sådan noget ind i bøffen? Jeg har kommet løg og lidt chilipulver. Nå, det er dejligt.